så er jeg lige ved at lave spaghetti med kødsovs. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt, om ikke godt jeg vil optage, når nu jeg laver aftensmad. Så jeg tænkte, i dag vil jeg lige lave en video, hvor jeg viser, at vi laver spaghetti med kødsovs. Så ja, det håber jeg, at vi er glade for at se. Så jeg har brugt 1000 gram, altså 1 kilo oksekød, fordi jeg prøver at lave til 2 dage. Og så har jeg lige sat vand over til groft pasta. Jeg skruer lige op for den, så vandet kan koge her. Der har jeg puttet lidt koldt vand i gryden. Og her har jeg bare puttet en lille smule olie i. Og så skal jeg bare lige have, som I kan se, brunet oksekødet. Det er lidt svært at styre kameraet, og det går nok alt sammen. Ja. Jeg er som sagt ved at bruge oksekød. Og jeg skruer lige lidt ned på 6 stykker. Og så har jeg noget groft pasta her, fordi jeg tænker, det mætter bedre. Det er lidt sundere end almindelig lys pasta. Så noget her tomatsovs med hvidløg. Og bare lige noget ekstra sovs her fra Netto. Og sådan en, jeg lige smider i efter det sådan koncentrerede tomatpuré. Og lidt creme fraise og lidt til sovsen, men normalt bruger jeg cocktailpølser. Cocktailpølser og putter i, eller babymajs, eller et eller andet i den dur. Men det har jeg desværre ikke hjemme. Og pigerne kan ikke så godt lide majs, så jeg må ikke putte almindelige majs i. Så jeg tænker på at vaske nogle champignoner, på nogle champignoner i. Det kan pigerne godt nok heller ikke lide, men det kan mig og Thomas godt lide. Og dem kan de jo pille fra. Så jeg håber, børnene alligevel synes, det smager godt. Så jeg er ved at vaske nogle champignoner dernede i vasken. Jeg er næsten altid levende lys, når jeg laver mad. Det ved jeg ikke. Det synes jeg bare er enormt hyggeligt. Så er altid sådan døren åben her, så jeg kan se, det sneer lidt, der bilerne derude på vejen. På Sofias værelse herinde. Sofia, hun sidder alene i stuen og spiller iPad. Og Malle, hun er ovenpå på sit værelse og er ved at sortere DVD'er med sin far. Så det er bare mig, der står hernede i køkkenet og laver mad til jer. Eller til os. Jeg laver ikke mad til alle fans. Oh, jeg tror, jeg spørger Sofia, om hun vil komme ud og røre i gryden. Eller holde på gryden. Sofia? Jeg har brug for din hjælp, når jeg laver mad. Jeg ser YouTube. Ser du YouTube? Hvad ser du på YouTube? Det er den, der skal se bagefter. Nå. Det er vildt sjovt at kigge. Men vil du godt lige hjælpe mig, skat? Nå. Fordi jeg har brug for, at du lige holder gryden, mens jeg rører. Eller skal du røre, mens jeg holder gryden? Kan du ikke lige pause den? For jeg er lige ved at lave en video til vores søde fans. Så de lige kan se os lave mad. Åh, sidder du med bøllen. Hvor er du sød. Sofie er så glad for sin nye lille bølle, hun fik i en af fanpakkerne. Nej, du har jo sagt, at du ikke kan lide majs. Ja. Kan du holde på gryden, fordi den tipper hver gang, jeg prøver? Hold godt fast med begge hænder her. Du må ikke røre pladen, hvad? Holder du? Ja. Godt, fordi så kan jeg lige røre det rundt. Det er rigtig godt til at holde. Det er godt, du holder fast. Du må helst ikke rive den på gulvet, vel? Fordi så kan jeg lige røre lidt rundt her i oksekødet. Hvad er du god til at hjælpe mig? Så kan jeg holde godt fast. Ja. Godt, så kan jeg lige vente lidt, ikke? Det er godt, Sofia. Kan man skal oksekødet lige røres lidt rundt og vendes lidt. Så er det for dårligt, Anna? Ja. Okay, så bare slip. Mor, kan du ikke bare slukke videoen, og så kan du gøre det, og så tage videoen igen? God idé. Og så kan du klippe det sammen. Ah, ja. God idé. Jeg tror lige, vi slukker videoen, som Sofia siger, så vil jeg lige vaske nogle af de her champignoner. Og det er jo også lidt svært med videokameraet. Så jeg tror lige, jeg vasker nogle champignoner og lige det der, og så skal jeg nok lige klippe det sammen. Så jeg slukker den lige nu, og så ses vi lige om lidt. Hej hej. Så er det vist tid igen. Nu er oksekødet blevet brunt, og nu koger vandet her.
tror lige, jeg tager noget af min grovpasta i. Og som sagt, tror jeg, jeg tager halvdelen af posen. Vi er jo kun 4 mennesker, så gætter lidt på halvdelen af posen er nok. Så hvis det damper lidt, så det ikke er så nemt, så cirka halvdelen. Så får det lige lov at koge lidt op igen. Og her ser det rigtig godt ud med mit oksekød. Det er ved at være helt brunt. Det er meget vigtigt, at oksekødet er helt brunt. Er det ordentligt stegt igennem? Eller kogt igennem, eller hvad man skal sige. Så tror jeg faktisk, det er tid til at putte sådan noget tomatpasta i. Det er sådan noget meget koncentreret tomatpuré, hedder det. Det tror jeg er lidt vigtigt. Så bliver det sådan lidt mere, hvad kan man sige, stærkt i det. Det er lidt svært at gøre alene. Når Sofia ikke rigtig gider at hjælpe mig, hun vil ellers spille på iPad. Thomas han er op og hjælper Amalie med noget, så må jeg jo så prøve at klare det så godt jeg kan med én hånd. Shit. Okay, man skal altså lige huske at skrue ned på 2, når I koger pasta. Smid lidt salt eller olie i, så bare lidt salt. Så slapper det lidt af igen. Og her, der havde jeg puttet noget af det der koncentrerede tomatpuré. Prøver jeg så lige at få lidt ind i oksekødet, så oksekødet bliver sådan lidt mere rødt i det. Som I sikkert kan se, så er det sådan lidt mere, ja, det er sådan noget meget koncentreret tomatpuré. Så oksekødet får sådan lidt rødlig farve og smager lidt mere. Åh, lad nu være med det der. Så løfter jeg lige låg igen. Det er det, jeg siger, jeg er ikke madekspert. Tager lige her med salt. Putter på her. Lidt peber. Det er lige rundt her. Ja. Og jeg tænker måske, vi skal putte en lille smule olie i pastaen. Skal det være, den slapper af med at koge så meget over. Prøv lige lidt olie. Så kan lige stå der og passe sig selv lidt. Det er bare jomfruolivenolie. Og tilbage her til pastaen. Jeg mangler egentlig bare lige at skulle have lidt peber på. Så. Og skrue lidt ned på 6. Så tager lige noget peber her. Så peber. Kommer lige lidt på her. Fordi salt og peber, det skal der bare altid. Så. Peber i. Og der er også kommet salt i. Og det der koncentreret tomatpuré. Man kan også putte hvidløg i. Jeg er jo fan af hvidløg, men der er faktisk hvidløg i noget af det her. Så tænker jeg, at det skal have noget med vand i. Og min champignon, og jeg får skåret ud, får lige noget af mit vand. Så. Jeg lige får lidt fylde i det. Så kan jeg lige stå der og dampe lidt af. Så. Og pastaen er begyndt at slappe lidt af, det var godt. Der er som sagt også skruet ned på 2. Og 6. Og putter lige låg her på igen. Og jeg tror egentlig godt, jeg vil give min madret hele mit vandflask. Så vi får lidt mere sådan sovs i det, ikke? Selvom det kun er vand og sådan noget, så tænker jeg, at vi tager denne her. Nej, det venter vi med. Vi tager denne her. Det er meget nemt at lave pasta og kødsovs. Hakketomater med hvidløg. Det
tror jeg koster 4-5 kroner i Netto. Jeg undskyld, jeg altid fortæller om tilbudene i Netto. Men jeg er fan af Netto. Jeg elsker Netto. Ikke kun fordi det er billigt, men jeg synes faktisk også, det er sådan meget sjove og spændende ting. Og nogle gange kan man lige finde noget legetøj til børnene, og, eller en plæt eller pudebetræk. Jeg synes bare altid, man kan finde et eller andet sjovt i Netto. Så står det lige der lidt. Og hvis man kan rydde lidt op hen ad vejen, når man laver mad, så er det en rigtig god idé. Så ikke hele køkkenet lige pludselig flyder. Så det prøver jeg altid lidt på. Så nu er den her dåse tom. Jeg har lige opdaget på vores skraldespand, at der står, nu er det delt op til metaldåser og affald, så nu må jeg vist heller lige smide den her dåse ud til metaldåser. Så. Og som I sikkert kan se, nu skal det ikke gå over igen til pasta. Som I sikkert kan se, den her kunne vi også smide. Jeg tror lige, vi tager det sidste røde af her. Der. Denne her. Den ryger så også ud. Til metaldåser. Så. Så bliver det altså rigtig lækkert med det her. Og jeg tænker, at nu vil jeg tage denne her i. Denne her sovs. Så. Tomato og basilikum skal nok stå. Så har vi brugt det. Så tager vi denne her madlavning, 7%. I med den. Hej Malle. Må du op og rydde op med far i DVD'erne? Ja, og vi vil gerne lave det i alfabetisk rækkefølge. I alfabetisk rækkefølge? Ej, det er rigtig godt at gøre det. Og vi har lavet ordentlig ret her med spaghetti og kødsovs. Malle, vil du lige åbne skraldspanden og putte den i? I den første skraldspand. Fordi den anden, den er til... kan du mærke, det begynder at dufte lidt? Hvad er det der? Det er spaghetti og kødsovs. Jeg synes, hvad er det, der pasta og kødsovs? Ja, jeg vil altså gerne have champignoner i, fordi altså... Nej, men så kan I jo tage champignonerne fra... Fordi jeg har ikke nogen cocktailpølser på det. Eller babymajs. Jeg spørger, det er jo lidt kedeligt. Ja. Så nu er vi rigtig langt på videoen. Så nu skal jeg bare lige have de her champignoner i. Wow, hvor ser det godt ud. Tak. Jeg mangler lige dig til at hælde de her champignoner i. Okay, så jeg skal altså lige finde. Og lige presse noget hvidløg i. Det kunne vi også godt bruge. Så det har været rigtig svært at lave mad alene. Og jeg måtte bede Sofia om at holde gryden på et tidspunkt for at røre i oksekødet, så ellers kunne jeg ikke røre gryden. Okay. Så hvis du putter alle de der champignoner i her, som jeg har vasket og pillet, dem kan børnene bare tage fra. Jeg har altså lavet altså 1 kilo oksekød, ikke? Fordi jeg tænkte, så har vi til 2 dage. Men jeg vil gerne presse lidt hvidløg i. Det giver sådan lidt mere smag. Og så hvis jeg kunne få dig til at putte en elastik om de der, ja. Så har jeg nemlig ryddet lidt op efter mig. Det er det. Det er altid godt, ikke? Det er skønt. Jeg tror godt, vi kan tage nok 2. Ja, det må godt smage lidt. Selvfølgelig skal det heller ikke være alt for stærkt for børnene, men... Ej.